gitse. Jamen selv var en gitse. En gitse. En gitse. En git? En gitse. Giv det for helvede. Men for den helvede. Hvis du nænner til noget fisk. For faren i helvede. For faren i helvede. For faren, det er godt. Han er fisk. Det var der for dig, Der er høj, noget bitch. fisk. Kan du godt lide at få motherfucker twist? Hvad kalder man en reje med ben? Det er en malte. En rejeben. Det er godt nok sjovt. En vandrende reje. Ej, okay. Vandrende hej. Venterne. Selv var Hvilken polakker? Nå, det var ikke polakker. Nå. Hvad nakker du om? Polakker. Hvad nakker du om? Hvad polakker Okay, du om? vi skal tale, hvor man ikke må sige S. Top. Okay. Hvor man skal sige T i stedet for S. Okay. Tut! Hvad? Tut. Tut den! Tot. Er du tut? Fuck, du er tyt, men... Er du thai? Jeg er rigtig thai. Det tyndte jeg til. Er du en thai? Det tyndte jeg til. Synes du selv, du er en thai? Det var da godt nok klamt. Og Mikkel, hvad kommer? Vel, høvs du stadig at råbe ind i din mic? Råber jeg? Ja. Ja. Det gør du sådan rimelig groft. Det skulle jo bare sagt, Fælde. Det har vi så også gjort i noget tid. Nej, ikke her. Flere måneder siden vi sagde det første gang. Okay, I joiner mig. Ja. Det var sjovt nok. Ja, det var Du. Ej, det var godt nok så. Hello. Kæft, det var sovs. Nej, Unknown health. Wow, what the fuck is this? mig der er British. Come ready. Really? Jeg er ready nu. Hvorfor er jeg British cunt? Ja, det gør de jo Type. Really up, piece of shit. Malte? Ja? Prøv at gætte, hvad min Twitch-account hedder. Prøv at vente, jeg skal lige lukke min dør. Den hedder det nok. John Okay. underscore beton. Ja. I nu fucking red. Nå, det er mig, der mangler, tror jeg. Den hedder John underscore beton. Altså, Okay. Hør hvad han siger. John beton. Skal vi høre, hvad han siger indgame? We read the book, Introduction. Simon's book. We thought that reading his words and trying to live and feel the way he felt, Ja, barn! maybe it could give us an insight on the case surrounding him. However, not only did it horrify us, we got stuck in his world, trapped by his words and anxieties. Det er en spurt. The only way to stop this, we thought, would be to save him. Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place. We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we had to do. We had to find him and rescue him. This was a part of our investigation, our view of Simon's book. Investigation, my ass, man. Der kommer flyvende. Det var sådan, Flyvende sing. det var sådan den største spurt nogensinde. Det var Ej, for satan, man. Nu er der 3 af os. Hej. Så. Hvor fuck er Simon hen? Prøv at vente. Skal du dø? Hvordan sigter han? Skal du på meget Prøv at komme til at skyde, tror jeg. Prøv lige se, hvor jeg bliver lidt pæk. Ja, hvordan fanden er det? Nej. Okay. McDonald's. Vi gør bare, vi gør som vi går, ikke? Ja. Okay. Oh yeah. Skal vi se.
hvad sker der? Vi står sådan stille. Ja, det virker bare sådan helt sygt. Ikke på 4. Jeg tror det var fordi, jeg tog pause. Ja. Helvede, mand. Ja. Max, Max. Haha. Sådan, altså nu løber jeg med. Den British Cut. Jeg kan ikke... Nej, jeg kan ikke tage flere maxer. Og Max har du lige. Jeg ved ikke. 3. Jeg har... Er det hvad det, vi skal løbe rundt herude, eller hvad? Skidt der. Vi skal videre. Hvad skete den? Loading. Skidt da, mand. Det skal være... Mindhand. Kunne det vente? 2 sek, der står en lige herude. Ja, okay, prøv nu her. Vi flækker ham med battle... med... den her. Okay, nej, drenge. Nå, der er en, der har en shotgun. Kiføn. Når jeg hamler motorsaven, Nej, okay, ham plaffer kommer. Vi er bare på. Er du klar? Klart. Er der en med motorsav? What the fuck? Det er sgu da Michael Myers. What the fuck? Det larmer. Der ligger noget ammo her. Wow. Nå. Jeg har brug for arm. Jeg har ikke noget. Jeg kan tage flere. Sådan der. Fuck dig. Det er sygt. Nej, vi kan sgu da ikke. Kan vi sgu da nok? Få, mand! Hvad fanden? Det er Simon. Hvem er Simon henne? Er du okay, Simon? Hallo? Wow! Au for helvede. Fuck sker her? Nå, er det ikke de der senge der? Nå ja. Hold kæft. Hvad fuck er det der? Se. Det er Ole, lukker ikke. Hvad fanden er der senge? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Simon. Hvad er det? Hvor er der forberedt? Hold kæft da! Nej, det her er en anden der baby. Ja, det har sgu lige en af dem. Simon. Simon, det er en fucking bitch. Hvor fanden er du henne? Simon. Okay, det var Det er også bare groft for jer. Jamen, det er fordi, vi skal finde Simon. Kan I se Simon, at der står? Ja, jeg kan godt se, at der står Simon på 12. Det er fordi, at han er sådan crossfit nogle gange. Så vidt det skal brænde. Du kan vælge. Der kommer til ring. Hallo? Du kan ikke gå derind. Nå, han står sgu da her. Han er jo ikke. Er det Simon? Ja, det er Simon. Hvor fanden er det? Fuck over. Flækker. Hej Simon. Hvad så? Fik ham. Farver. Igen. Fuck er det her? Jeg har ikke Eller fået tak. Jeg har ikke fået Hvordan skifter man ved hvad nu våben hurtigt? Du trykker tab, og så kan du sådan vælge. Hvor fuck er I henne? Det er bare Jeg er på vej hen til den der dør der. Jeg er hen til babyhuset. Fuck man, der var helt fucking backscreen. Hvor er du med? Fanden er I henne, dreng? Jeg kan ikke se noget. Sidder inde i huset. Jeg kan ikke. Det var koldt, faktisk. Prøv at se, jeg vidste det. Han kan bare være et problem.
Slip. Det er spooky, når der er et sløppe lys. Er der bare en lille sort for jer? Nej, Vi hvor er i gang med tryk at F. skrive. Skal jeg? Det var mig, der fucking trykkede escape, for jeg kan ikke se det. Har du prøvet at trykke F? Ja! Så siger den der fucking lygtelyd. Det sker bare ikke noget. Så prøv videoen. Hvad skete der for min død nu? Er det bare quit game, eller hvad? Ja, så vi ikke står stille, tak. Sådan. Vi står stadig stille. Okay. Hallo, hvad er det? Hallo, hey. Som poltergeist. Se. Sidder der en baby, der sidder lige oppe foran. Se. Nå, du er inde i den der garage der. Ja, Du er lige ud af garagen, hvor I... kan du ikke huske det der hus, der vi kom ind til der baby? Seriøst. Der er én vej, du burde hen, og så kan du ikke engang huske. Jeg hørte et eller andet sted. Hvordan skal du se mig, jeg står her? Ja, i det hus, vi står hen ved den der dør. Okay, kan vi ikke lige gå hen til garagen og så? Du må da ikke bare hen til huset. Vi står og venter på dig. Vi skal videre igennem den fucking dør. Der er kun en vej videre. Det er den dør der. Vi skal bare fucking gå derhen. Hvad? Ja. What the fuck? Sker der? Vi kan nok glade til pause. Han er Mikkel. Jeg spawnede der ved garagen. Ja, Der var Simon var inde. ja. Så går du bare videre hen til der, hvor vi var. Der er inde det der hus der. Inde i de der garagen? senge der. Nej. Inde i de der senge. Ja. Der går du hen. Jeg er derhen nu. Okay, bare gå ind til der. Den der står åben. Nej. Ind i huset. Så er der en Det dør tør inde også i huset. ikke gå derind. Øh. What the fuck? Fuck skal ud af. Hvad har han? Okay. Det ser, der står derovre. Wow. Hvor skal vi hen? Vi kan ikke gå videre herfra på dummesen. Vi skal herinde. Så. Du kan lige gå ind og følge mig på min livestream også. Ja, jeg går lige ind. Hvad hedder det? Johnny, og nu skal over beton. Det lyder som om jeg er næsten. Fuck hvad? Der siger det der. Okay. John_beton. What the fuck, jeg kan ikke finde det. Er det med stort J? Stort J og stort B. Bare lige. Kom. Ja. Hvor var jeg? Alt, Ja, jeg står fucking bag ved dig. Jeg kan ikke lige finde den lige nu med det. Kommer jeg hen, eller hvad? Bare skriv Twitch.tv